Hej. Hallo. Okay, vi vil ligesom prøve at starte sådan en vlog her. Det kommer nok ikke til at gå, men altså... Ja. Vi vil... ja, vi er søskende. Vi er ikke venner. Nej, vi er ikke venner. Nå, så man skal ikke komme med spørgsmål. Er I bedste veninder? Nej, det er vi fandme ikke. Jeg er 14, og hun er... Hvor gammel er du egentlig? Hvor gammel er du? Jeg er... Er du ikke 10? Jeg bliver snart 12. Nej, du gør ej. Okay. Clara, nej, du gør ej. Hun er 10. Nej, jeg er 11. Nej, du er... Jo, 2001. 14. februar. Okay. Okay, hun er 11. Hun fylder ikke snart 12. Jo. Mm-hmm. Jo. Så vi er i september nu. September. Nej, oktober. November. December. Januar, februar. Der er... Ja, det skulle heller ikke snart. Oh. Nå, men... Tiden går hurtigt. Ja. Men... Hvis den her... vi laver kun en video, hvis den her får 100 visninger. Og 2 abonnementer. Ja. Ej, det er lige meget med det der. Nej, det er ikke. Okay. Jeg kan ikke udtale det. Udtaler. Abonnementer eller sådan noget. Ja, subscribers, jeg vil bare lidt lyde bedre. Men ja, vi vil lave en masse random videoer og hauls og jeg ved ikke hvad. Ja, og hvis det bliver til noget, så vil vi gerne lave mange videoer. Ja. Og altså ikke musik, ja. Jeg linker lige noget. Og så må I gerne følge os på Instagram og Formspring. Ja, jeg hedder... Nej, det er lige meget, Clara, det er lige meget. Og I må også godt follow mig på Twitter. Ja, sådan noget bruger jeg ikke. Nej, men jeg bruger det kun fordi Justin Bieber. Okay, vi siger, du var det. Og så må vi se. Ja, hej. Nej. Og jeg hedder Clara. Ja, jeg hedder Emma. Hej. Peace. Tak for lort.